En anden vigtig ting, det er, at hvis du har strategien her på den ene side, og værdierne på den anden side, så hvordan, og innovationen, kan man sige, hvordan får man det til at mødes? Det er noget, vi kan kalde det operating excellence. Så hvordan sikrer vi, at vi arbejder med innovation på den rigtige måde, en lignende måde, hvor projekterne kører igennem nogle ting, og det samme med vores operating efficiency, fordi et eller andet sted, hvis vi er gode til at få projekter igennem, så skal vi også sikre os, at de idéer, der bliver prioriteret og kommer videre, jamen, at de rent faktisk kan gennemføres